Jeg vil gerne prøve at vise lidt om, hvordan man kan tage forskellige datasæt og så prøve at gøre dem lettere at sammenligne, hvad det er for nogle svingninger i det her tilfælde, man har set på. Så først og fremmest så har jeg mine to datasæt, jeg prøver at vise her. Vi har den blå kurve, der ser ud til at flade ud ret hurtigt, og vi har en orange kurve, der ser ud til at flade langsomt ud. Men der er også lidt forskel mellem de her kurver, fordi de har forskellig frekvens, så det kunne være rart, hvis man er i stand til at sammenligne dem. Så jeg vil prøve at ændre lidt på dataene, eller strække dem og skubbe dem lidt frem og tilbage, for at gøre dem så let at sammenligne som overhovedet muligt. Og til det formål vil jeg prøve at se på dem en af gangen. Så hvis vi bare siger figur 2, og så vil vi gerne plotte x og y, så får vi noget stil med det her. Og så for at normalisere data, så vil jeg gerne finde et eller andet sted, der er til at genfinde på kurven her. Og det punkt, jeg har udset mig, det er her et sted, hvor vi har et datapunkt, der går fra at være negativ til at være positivt. Det må være her omtrent. Så skal jeg lige huske den her x-værdi, som er minus 1,423. Det var vist det der. Okay. Godt. Fordi det jeg så vil gøre, det er at jeg vil prøve at trække den her referenceværdi fra alle x-værdierne. Og ved jeg gør det, så bør det punkt, jeg havde udset mig før, det skulle gerne komme til at ligge ved lige præcis x lige med 0. Det er også meget tæt på det, jeg har her i hvert fald. Så ved x lige 0, der har funktionsværdien cirka værdien 0. Så på den måde har jeg skubbet det her plot sideværts, fordi jeg har lagt en værdi til x-værdien. Så den næste ting, jeg kunne være interesseret i at justere lidt på, det er, hvad kan man sige, det er den her periodetid. Sådan at vi får tingene til at ligge med samme afstand. Nej, lad os lige gøre noget andet først. Fordi så tager vi lige det andet datasæt med x2. Og for at gøre det lettere, så sætter jeg lige et 0 ind på den her plads. Det er nok også en god idé at bruge y2 her. Så har vi det tilsvarende her, og så vil jeg finde et lignende punkt. Der var faktisk et her, som forhåbentlig var let at få fat i. Der. Så x lige minus 1,904. Sådan der. Så kan jeg prøve at plotte det igen. Og så skulle vi gerne have, at her ved x lige 0, der skifter funktionen fortegn. Så nu er de forhåbentlig lidt lettere at kombinere. Så lad os prøve at se, om vi kan smække det her ind i en samlet figur. Der var lige. Godt, jeg bruger CLF for clear figure, fordi så er jeg sikker på, at den er helt nulstillet, så kan jeg bruge hold on, som vi er vant til. Nu kan jeg plotte den her. Så det gode ved plottet nu, det er, at nu har jeg sørget for, at funktionerne ligger stort set oven i hinanden, lige omkring x lige 0. Så langt så godt, fordi så gør det lettere at sammenligne, hvordan de udvikler sig, når vi i hvert fald ved, at de starter det samme sted. Så er der et andet problem her, og det er, at funktionerne har hver deres frekvens, og det vil vi også gerne prøve at have korrigeret for. Så vi prøver lige at hoppe herop igen. Zoomer jeg ind på et lille udsnit, så jeg kan få lov til det. Og så kunne jeg godt tænke mig til, det er godt nok svært at overskue, hvad der præcis skete der. Måske kan det alligevel lade sig gøre her. Prøv lige at gå tilbage igen. Så der har jeg faktisk hele vores datasæt, og så tager jeg bare nogle af svingningerne ud. Så vi har, at den er her ved x lige 0, og så kan jeg tælle et par perioder frem. Så det var en periode, 2, 3 og 4. Og så vil jeg gerne prøve at aflæse værdien her.
Den driller mig lige. Sådan der. Hvad ser vi? 1, 2, 3, 4. Så skal jeg have fat i x-værdien her. Det er 2,7. Sådan der. Og det jeg så gerne vil gøre, det er, at jeg gerne vil strække. Det var 4 perioder, så det skal jeg lige dele med. Så hver periode er sådan cirka 2,7 delt med 4. Og så vil jeg gerne ændre længdeskalaen her, sådan at at hver eneste gang jeg går en værdi frem i x, så har jeg en hel periode. Så det håber jeg lykkes her. Så lad os prøve at se nærmere på det. Vi starter her ved x lige 0, og så ved x cirka lige 1. Der har vi gennemført en periode. Så herhenne, hvis x cirka lige 2, har jeg haft to perioder osv. Så på den måde har jeg strukket i funktionen, sådan at den har en sådan mere ensartet skala. Og det vil jeg så også prøve at gøre for min anden funktion hernede. Så nu skal jeg lige sørge for at få en masse totaler på her. Men så burde det også virke. Til at starte med vil jeg gerne lige dele med værdien 1, fordi så laver jeg ikke nogen ændring. Jeg har ikke målt på periodetiden herover endnu. Og igen, så kan jeg prøve at se, om jeg kan vælge ud for sådan 4-5 perioder her. Det er sådan forhåbentlig til at regne på. Så der har vi 1, 2, 3, 4, 5. Og grunden til, at jeg tager det over flere perioder, det er, at så får jeg en lidt mindre usikkerhed her. 4,649. Jeg tror, det er over 5 perioder. Hvis vi lige prøver at skrive over 3 perioder, så kan vi se, at det faktisk går galt her. Hvis vi ser på, hvor langt vi skal hen for at se den første periode, så er vi kun ved 0,6 cirka. Og det var ikke ved 1, hvor vi skulle være, så vi kan se, at der er noget, der ikke helt stemt. Så nu har vi fået skaleret det lidt anderledes. Dataen her, der er vist, det er stort set ikke ændret, men x-aksen er skaleret lidt anderledes. Så nu er vi i stand til at skalere vores data bedre, end vi var i stand til før. Og så håber jeg også, det bliver lettere at sammenligne, hvordan de her to plots udvikler sig i forhold til hinanden. Og det kan vi prøve at se her på figuren. Fordi nu har vi gjort dem mere sammenlignelige, fordi de starter det samme sted, og de har samme periodetid. Så nu kan vi mere se, jamen, hvor meget energi taber de per svingning. Og vi kan se, hvordan den blå kurve her ser ud til at dø hurtigere ud i forhold til den orange. Fordi den orange, den aftager i amplitude langsommere end den blå. Og skulle vi have gjort det her endnu tydeligere, så kan jeg faktisk prøve at skalere y-værdierne på den orange kurve, så de kommer til at ligge tættere på den her. Det kan vi også lige prøve at gøre. Det er bare gangen konstant på her. Jeg tror den er omkring 0,8. Så er i hvert fald ved at være tættere på her. Den skulle være lidt mindre end 0,8, så 0,75 måske. Nu passer det første peak rigtig fint her. Og så kan vi se, hvordan de orange værdier, de fortsætter med at have en, eller de aftager langsommere end de blå værdier. Det vil sige, at dæmpningen af det orange system, det er lavere end af det blå system. Så på den måde, her kan man normalisere data og prøve at få gjort dem mere sammenlignelige, inden man plotter dem. Det skulle gerne gøre det lettere at sammenligne nogle af de observationer, man laver. Man skal så også, når man gør det her, så skal man også have nogle gode forklaringer på, jamen hvad er det nu for en akse, vi her har hernede på x-aksen? Fordi det er ikke den normale tidsakse. Det er jo sådan en eller anden form for normaliseret tid, som er en, i det her tilfælde en periodetid, vi har fat i. Så det skal man lige have med, når man beskriver, hvad man egentlig har gjort. Men får man de dele med, så bliver det lettere at sammenligne, hvor kraftigt systemet er dæmpet. Yes. Det håber jeg giver lidt inspiration til, hvordan I kan arbejde med jeres egne data. Og det er jo ikke begrænset til, at man kun kan plotte to funktioner oven på hinanden her. Man kan faktisk sammenligne rigtig mange, hvis man får normaliseret det på pæn vis. Uden at plottet bliver fuldstændig ulæseligt. Fordi der er alt for mange ting, man skal forholde sig til på en gang.
En sidste ting, jeg lige vil vise her, det er egentlig lige at begrænse det udsnit, sådan at vi ser svingningen over de første måske 10 svingninger. Og der kan jeg så gå ind og sige xlim fra 0 til og med 10. Og så er der kun blive vist data fra x-værdierne fra 0 til og med 10, altså fra de 10 første svingninger i det her tilfælde. Jeg synes, at det er ret god. Det er en ret fin måde at sammenligne det her på. Hvis vi gør den lille, er det måske endda endnu lettere at se, hvordan og hvorledes det hænger sammen. Godt. Det var det, jeg gerne ville vise.